Når du hænger en knivholder op som denne, er det vigtigt, at du bruger de rigtige skruer, da en normal skrue ikke går an og kan knække, eller i værste tilfælde får knivholderen til at falde ned på sin vægopgang. Så derfor bruger vi nogle skruer med vinkel, som går lodret op. Så du har vinkelskruen ind i væggen, er det vigtigt, at du borer for med et almindeligt bord, borer en ravplugs ind i væggen, og dernæst tager du vinkelskruen ind i ravplugsen, og vi kan nu hænge vores knivholder op. Nu skal kniven op og hænge. Nu er knivholderen kommet op, og alle knivene er i, og der er rimelig god plads til dem alle sammen. Der kan cirka være 6 knive i alt, 3 i hver holder. Du bestemmer selv, hvor størrelsen skal være henne. Det er helt dit eget.